har siddet på hver side af den, der så var smittet. Altså en situation, man måske kommer til at skulle rode rundt i efter en nytårsaften, uanset hvor mange man har været sammen. Jamen, det er også uforklarligt på mange måder, at den vaccinerede bliver smittet, og den uvaccinerede ikke gør det. Men man skal også tænke på, at mange, det er jo enkel historie, at vi vil opleve mange forskellige ting. Det, der er meget forskelligt lige nu, det er, at omikron er så meget mere smitsom end både delta og beta og alfa og wuhan, dem vi har set før. Så der skal ikke særlig meget til, og det kan vi også se ved, at så utrolig mange bliver smittet i øjeblikket, og rigtig mange, som også er vaccineret, og også stadig en del, som er vaccineret på tredje gang med det. Så det er bare en anden situation, og det er det, som jeg kan være bekymret for, det er, at når vi har så smittet som en virus, så kan det godt være, at alle dem, der bliver smittet til det nyårsselskab, ikke bliver syge i særlig høj grad bagefter, men de går jo ud og kan smitte andre, og før eller siden, så er der jo en, der desværre får smittet en, som er sårbar og som bliver syg af det her. Og det er det hele handler om. Men Anders Beik, apropos det her med at blive smittet til de her højtider eller festligheder, så kunne der måske være et smuthul, fordi der er jo rigtig mange mennesker, som har været syge med covid-19, enten i november eller her hen over december. Altså, kan flere, der er covid-smittet, måske uden symptomer, kan de egentlig holde nytår sammen, eller kan dem, der nyligt har været smittet og måske har været blevet raskmeldte inden for, lad os bare sige, en uge, to uger, kan de egentlig holde nytår sammen? Det kan man nok ikke sige, at hvis det er ret længe siden, de har været smittet, så kan de i realiteten jo godt være uheldige at bære virus videre, selvom de har opnået en vis immunitet. Men det er klart, at de er i... Det er alt sammen sandsynligheder, vi snakker om her, ikke også? Så sandsynligheden for smitte vil være mindre, men den er ikke udelukket. Men den er ikke udelukket alligevel. Men på trods af de her stigende smitte- og indlæggelsestal, ja, så er det jo...